Christian Bak, I har lige spillet en, eller spillerne har lige spillet en intern træningskamp. Hvor tit er det, I gør det? Nej, det er sjældent, vi gør det, men altså, nu har vi jo lige haft den her landsholdspause her, og jamen, der er rigtig mange træninger, og så synes vi, det var lidt, måske lidt sjovere også for spillerne at få en lille kamp ind. Plus, så har vi mulighed for at se mange af dem, som ikke får så meget spilletid i sådan en kamp her. Så det er på mange måder en rigtig god kamp. Så I får en bedre fornemmelse af det. Hvad får spillerne ud af det? Jamen, spillerne, de får, det er jo kamp jo. Det er jo lidt noget andet. Vi havde Henning ud i dag som dommer, og det er bare noget andet, når man siger, at det er en kamp, gutter. Det er ikke træning. Så det er lidt mere kamprelevant, det vi kan bruge det til. Der har været landskampspause. Er alle spillerne ved at være tilbage her tirsdag, eller hvordan? Ej, jeg synes da godt nok, vi mangler nogle stykker endnu. Vi mangler jo 5-6-7 stykker, tror jeg. De kommer i morgen og drysser ind i overmorgen, når de er her. Så fra fredag kan vi kigge frem mod Brøndby-kampen. Hvordan er det sådan her på halv blus, eller kører I bare videre i fuld skrue for dem, der så er tilbage? Nej, det jeg vil kalde fuld skrue. Altså, nu, vi har muligheden for at skrue lidt op fysisk i den her periode, og vi har muligheden for at få nogle af vores rigtig dygtige unge spillere op og træne med os. Det, på alle mulige måder er det jo en pissegod periode, specielt for vores klub med det, vi gerne vil med alle vores unge mennesker. Selvfølgelig rent taktisk og rent organisationsmæssigt er det svært at træne det helt store, når vi har så mange, der mangler fra start 11, men altså, der er så mange gode spillere, så den her periode bliver faktisk brugt til virkelig at kigge dem alle sammen igen, så det er rigtig fedt. Hvad får I ud, eller hvad er fokus på spillet og træningen i sådan en periode som den her? Fokus har meget ligget på den offensive del, skabe en masse chancer, gennembrud, få scoret nogle mål, få en masse humør på. Det er jo ikke nogen hemmelighed, vi gerne vil have haft nogle flere point, end vi har fået i den sidste periode, og det kræver selvfølgelig, at vi scorer lidt flere mål og kommer til lidt flere chancer. Og, jamen, i det hele taget tror lidt mere på os selv, på den måde, vi spiller. Og der har vi sat en masse træning op, hvor der har været en masse muligheder for omstillinger på gennembrud på siden, på gennembrud centralt. Altså, der har været masser af muligheder. Nu spiller vi en træningskamp, hvor der bliver scoret 7 mål. Så det virker, som om det har haft en effekt, og det er vi selvfølgelig glade for. Ja, for I har jo ikke haft den bedste optakt til det slutspil, der kommer nu. Kan du prøve at konkretisere lidt, hvordan takler I det? Ja, det er jo det, vi alle sammen enige om, at vi vil rigtig gerne have flere point. Men det er vi nødt til at lægge lidt væk nu, og så nu har vi 10 klassekampe mod gode modstandere, og vi ligger i en gunstig position til alt det, vi gerne vil, og alt det, vi sagde før sæsonen. Vi skal stadig i Europa, og vi skal vinde den pokalfinale, så det hele er op til os selv stadigvæk. Så får vi en mental del med, jamen, så ligger vi lun i svingen til det, vi gerne vil, og det starter allerede på søndag. Ja, for der venter en kamp mod Brøndby på udebane. Det er jo altid et svært sted at spille. Hvordan skal I komme ret køl derovre, tror du? Om det er jo rigtig fedt med sådan en start. Altså, Brøndby ude, det er jo rigtig, rigtig svært. Det er bare all in, så er det fuld gas. Altså, så må vi jo se, hvad der står, når der er spillet 90 minutter. Men altså, vi har spillet rigtig mange kampe og svære kampe. Det er sådan set lidt ligegyldigt, hvem modstanderen er. Jeg har det bedst med at spille mod nogle af de gode, og det er Brøndby. Så der bliver vi målt mod de bedste. Det bliver fedt. Nu kender I jo kampprogrammet, og det er jo nogle hårde, svære kampe. Men hvad er sådan forventningen til den periode, der kommer med de første kampe her? Om det er jo kommet godt fra start i det her slutspil. Det er for det første at tage 3 point over i Brøndby. Jeg tror ikke, jeg vil kigge så meget på, om det er Brøndby eller FCK eller Sønderjyske eller hvem fanden vi møder. Altså, kigger en kamp ad gangen, går efter at vinde den, så må vi tage den derfra. Altså, det er sådan lidt svært at sige, at nu skal vi møde Sønderjyske, så der skal vi vinde, eller nu skal vi møde Brøndby, det bliver svært. Altså, det er ikke sådan, jeg har det. Det er en kamp ad gangen, og vi kan sgu vinde over alle på dagen. Så det er sådan, vi ser på det.